som jeg lige nåede at sige. Kunne godt være sådan en striker versus grappler opgør det her, hvor nordmanden gerne vil have det på gulvet, og danskeren holde det stående. Men lad os nu se. Det er ikke altid det, spiller sådan ud, som det ligger i kortene. Af det, jeg husker af Kasims kamp, så var det, der kastede han for at ramme, tror jeg. Han kommer fra Herre MMA, og de har en coach, eller også en fighter, her. Geir Kåre Nyland, som virkelig er en fremragende fighter, og selv han desværre en knæskade lige i øjeblikket. Ellers er han højst sandsynligt på det her galler også. Gode low kicks fra nordmanden til at starte tingene, og en god overhand, som godt nok bliver fanget i paraderne. Kofod er klar på det. Man er her for throw down, kære Dudokhanov. Og han slår hårdt. God hook der, som rammer Kofod. Men Kasper, han er en velovervejet fighter, han er hårdfører. Han er født lige ved på Færøerne, hvor de har deres allerførste MMA-show. Og så bliver der altså byttet. Han virker stærk, nordmanden, det må man sige. Der er ingen tvivl om, at... kæmpe slam! Får han altså lige en flyvetur, danskeren, og ender på måtten. Og det er rart at høre, at publikum sætter pris på det, nordmanden han gør. Spektakulært ser det også ud. Kofod får til gengæld sin ben imellem. Så sælger modstanderen. Og egentlig side control. Dudokhanov før, men nu i half guard. Og så amatørrækkerne til at sparke på benene på sin modstander ligger ned. Men man må ikke lave storm, det vil sige, at man ikke rammer undersiden af foden, og så sparke lige ned. Altså træde på modstanderen, det må man ikke. Det må man gerne i professionel. Han går efter choke. Kofod pas på. På sit hoved. Ja, han giver slip på den. Sætter et spark afsted, der lige strejfer. Og så jab, der sniger sig ind for danskeren. Han har også god kontra fra nordmanden. Det er altså Dudokhanov, der er den toneangivende her. Indtil videre i første omgang, hvor vi lige har rundet de to minutter. Kasper, han skal passe på med det der. Han blotter sit hoved, hver gang han går frem. Igen, det er ikke en UF-modstander i Kasim Dudokhanov. Han slår hårdt. Han er fysisk stærk. Han tager imod alt det, som Kofod sender afsted uden sin rygsæk tomme. Jeg tror ikke engang, jeg så ham blink. Nej, han ser virkelig solid ud. Og nu her, så også i clinchen. Han læner al sin vægt op mod Kasper, som skal bære sin egen vægt over modstanderens. Jeg står og hænger på ham her. Det kan godt være, det ikke er så publikumsvenligt at se det her clinch. Men det er noget, som fighteren bruger rigtig meget energi på. Og det er en god strategi for at tære sin modstanders kræfter. Kofod virer altså ikke. Og der bliver han altså fanget, og nordmanden kommer først endnu en gang. Dem skal han ikke tage for mange af, Kasper. Det ser altså også lidt langsommere ud, de slag, der kommer fra Rumblesport-kæmperen. Ikke så meget kraft, og så æder han lige en shallow kick, så også til ryggen og kroppen, og det begynder altså... Det er ligesom en... Så bliver der byttet igen. Vildskab for Kofod. Jeg kan godt mærke, at det her glider ham en smule hen måske, og åbner altså op og satser. Det er god variation fra nordmandens side, for han sparker til benene, han sparker til kroppen, han sparker til hovedet, slår til hovedet, så det han får hele tiden Kasper Kofod til at gætte på, hvad det er, han vil næste gang. Og jeg har overlegen attitude også fra nordmanden. Dudokhanov, for prøv at mærke det, eller den kraft, der er i hans teknikker, altså, det synger til det her spark. Vi kan mærke det hele hernede. Ja, det kan vi. Bordet ryster en lille smule. Og Kofod æder altså også. Og som du siger, det er både højt og lavt, der bliver angrebet. Vi ser, at han er ustabil på sit venstre ben, Kasper Kofod. De der low kicks har gjort indtryk. Og æder altså det ene jab efter det andet. Men allerværst virker det også, som om han er lidt tappet for kraft af Kofod, når han selv sender sin slag afsted. Han har ikke meget krudt længere i. Ja, der kommer en fin højre der. Og en hen over toppen, men igen. Altså, hvad han lavet af, Dudokhanov? Jeg tror, det er den norske brunost, der gør sig gældende der. Ja, altså, Kofod, man. For første gang ser det ud, som om at nordmanden kan mærke et slag.
Men du har ret i, når du siger, at Kasper Kofod ser træt ud. Når man får så mange slag, det tærer på kræfterne. Og et ondt spark til kroppen, så det ikke bliver pareret. Han lugter blod her til sidst. Nordmanden søger en afslutning. Lægger der ekstra kræfter i slagene. Der. Ud af hurtigt, der markerer afslutningen på første omgang. Wow. Flot første runde af Nordmanden, men han er... Han ser til gengæld rigtig træt ud nu her. Han brugte måske lige lidt for mange kræfter afslutningsvis. Vi kan se lidt highlights fra første omgang. Virkelig målrettet, når han sætter frem af Dudokhanov, og her ser vi det her slam, hvor han altså og han løfter uden besvær at hæve ham, men han lille mere respekt på gulvet. Ja. Så Kofod, der alligevel helt klart har et fighterhjerte i brystet, selvom han virker smule overmatchet i nogle af de her sekvenser, så bliver han altså ved med at komme frem og har det der instinkt med bare at slå igen, når han selv bliver truffet. Jeg har set... På nær en kamp har jeg set alle Kasper Kofods kampe. Han har været i problemer før og kommet igen. Og her ser vi altså hen også i det sidste minut, at han for første gang rigtig får ramt nordmanden, som og drejet hovedet på ham. En han ikke bare lige kunne ryste af sig. Og igen, Kasper Kofod, han er fra Rumble Sports, et... fremragende gym, der ligger i København, som lige er kommet til Flintholm station, nu de har fået nye lokaler. Det kan lige lidt bedre, at man kan stå lige direkte af S-toget, og så direkte ind og træne. Man får kønt i vejledning, selvfølgelig, af Mathias Lodahl. Og han har også The Moin Machine, Rune Petersen, i sit hjørne, som også lige er kommet tilbage. Åh ja, også selv aktiv kæmper, som vel som træner. Og så er det altså Kofod, der kommer fremad her indledningsvis. Det er godt at se. Jab til kroppen. Det ser umiddelbart ud, som den pause gjorde Nordmann godt, for han har fornyet kræfter. Men igen, altså, det her med, som du siger, stå, hænge på modstanderen, læne sig på ham, tvinge ham til at bære vægten. Det er ikke nogen specielt behagelig måde at tilbringe en runde på, når man i forvejen har haft den første runde, hvor man tager så mange slag og bliver så træt, som man er. Men det er en stillingskamp. Ja, der bliver givet lidt slag her, men ikke rigtig noget, der... Det er den lidt chattende type, ikke de helt store power i noget af det. Kofod prøver at vende positionen, men han har stort besvær med ligesom at få ryggen væk fra buret. Det, der sker med armene, det gør med armene, det er det, man ser fra klassisk græsk-romersk brydning. Den måde, de kæmper på, og det er sådan små detaljer, som man, hvis man ikke kender så meget til, hvad der sker, ser vi et takedown her fra nordmanden. Men så er også over det lidt mere nørdet, detaljeagtigt, når man lægger mærke til den slags. Men det er det, der sker for dem, der ved det. Det er en stillingskamp hele tiden. Man bruger sin egen vægt mod modstanderen også. Kofod fanget ned af os her, der vi nærmer os de første 2 minutter anden omgang er overstået, stadig 3 tilbage. Kommer han altså næsten rundt nordmanden og lader det havle ned. Det er ikke store slag, der træffer Kofod. Han er fanget her og bliver krøllet sammen. Ja, han får altså stadig skabt lidt afstand. Man kan virkelig fornemme, hvor tung nordmand han er, når han er oven på Kasper Kofod her. Han vejer jo ikke det samme som Wayne længere. Han har jo taget et par kilo på, ikke? Ja. Men det er også det, der er forskel på amatør og pro, det er, at amatøren de vejer ind på samme dag, som de kæmper, hvorimod proen de vejer ind dagen før. De simpelthen ikke cutter lige så meget vægt op til de her indvejninger. De ikke har lige så lang tid til at komme sig over den proces, som jo er drænende. Der har jo proerne jo en stor fordel. Ja, vi ser, at de professionelle kæmper rask væk, cutter en 8 kilo eller sådan noget for at komme. Så er altså væsentligt tungere, når de går i buret. Det gør altså ikke helt gældende i samme grad på amatørplan. Og det gør der ikke, og der er diskussioner om, hvorvidt der skal nye regler på bordet med, at de slet ikke må cutte ret meget, at de skal have sådan en vægtbog med sig, hvor de hele tiden vejer ind jævnligt, og så kan se, at de går ikke særlig meget op i vægt, så de vil sige, at de skal heller ikke tabe ret meget. Full mount. Ja, full mount. Kofod
i store problemer her. Den mest dominerende position, man kan være i, har Norman etableret, er nu for... Men altså det ene ben tilbage ned mellem sin egne ben, kofod, og det alene gør en kæmpe forskel, at man er i det her halfguard, frem for at have modstanderen overskrevs på overkroppen. Men der er nogle fighter, der elsker at fight for halfguard, og det ved vi af gode grund ikke, om Normanden han kan lide. Men her kommer nu af bagdøren, Kasper Kofod, men han har overskud lige nu, Normanden. Ja, han er god og meget tung fra toppen, som du også er inde på, men den her gang lykkes det altså Kofod at komme op for en kort stund. Sådan. Og der er lige over et minut tilbage i det her opgør. Skal vi have aftenens første kamp, der går tiden ud? Altså kampviljen kan man ikke tage fra Kasper Kofod, den har hele vejen altså igennem. Men han skal ind og afslutte modstander, jeg vil vurdere, han ellers har tabt begge runder. Den danske kæmper, og se nordmanden, der altså er på jagt. Også efter en afslutning. 45 sekunder. Det går ikke så hurtigt længere, som det gjorde i starten. Og Norman vil også gerne lige have publikum med. Og en meget fin lille... Og han er altså fuldstændig kold. Og en kæmpe højre. Der drejer hovedet på Kofod. God kæb. Ja. Han viser her Kofod. Ja, det gør han. Men han sejler altså også en lille smule. Bliver sendt baglæns, og benene ikke så under ham. Han vakler rundt. Kan han nå at klare det til runden ud? 14 sekunder. I ser det tydeligvis desperation fra Kasper Kofod. Og så er forsøg på. Et dark choke her. Dark choke. Der er ikke lang tid igen. Bliver det næsten en sejr, bare overlever. Der afslutningen på kampen. Jeg tvivler på, at vi får brug for en tredje omgang til at afgøre det her. Flot, flot indsats. Især Kasim Dudakhanov, som ser ud til at tage sin anden sejr. Jeg har svært ved at se, den er gået til den tredje runde. Vi får Claus Elgaard, aftens ring announcer, ind i bordet her. Der vil lige blive samlet stemmer ind fra dommerne. Og vores nummerpige, Julie. Prøvet. Yndig unge dame. Kan regne med, Poul Rost, han har navnene på samtlige nogen her. Det er jo min opgave at holde styr på den slags, Anders. Det er godt, du er velforberedt. Og lige så snart, at Demir har fået, ja. Og som man siger, vi kan se, at han gør tegn til her. Den her kamp er afsluttet. De skal ikke ud i en tredje omgang. Må være sådan lidt en speciel fornemmelse at sidde der og ikke rigtig vide, hvordan han var ledet. Skal man kæmpe mere, eller er man færdig? Jeg tror ikke, de sad og håbede på en tredje runde. Måske Kasper, jeg tror ikke, du der Grano er nok også sikker på sejren her. Ja. Det kunne godt være, at han ville have gået en runde til. Inden vi får dommen, så synes jeg, at I skal give de to fighter en stor hånd, for det var en herreindsats. I både ryg og blot hjørne. Vinder, den hedder 3-0. I det røde hjørne, Kasim Dudakhanov.